Promise me something. What? If I'm ever hard to love, try to love me harder. Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i den overnaturlige thriller The Crow fra 2024. We're looking for your friends. Have you seen Shelley? No. You're a good person, Zadie. You wouldn't tell me if you knew, would you? I've killed hundreds of innocents like you in the centuries that I've been here. It never gets any easier. I wish that the murderers and rapists and scum of the earth would do. But they go to hell already, you see. Whereas people like you, those are the souls that he wants. That's the deal I made. You go to hell, so I don't have to. Please, please let me go. The Crow er ikke en særlig god film. Det var lidt konklusionen, vi nåede frem til, da vi genså den originale 1994-film her i kassen tidligere. Havde det ikke været for Brandon Lees tragiske død under optagelserne, så var den film nok gået i glemmebogen hurtigere, end man kunne tænde for en regnmaskine. Og de tre sequels i øvrigt var jo heller ikke særlig gode. Dem så vi jo også i vores lille franchise-gennemgang der tidligere her i kassen. Men nu får vi altså det 2024 remake eller reboot af den oprindelige historie, som vi snakkede om i forbindelse med den franchise-gennemgang. Og så er spørgsmålet jo, har vi brug for det her remake? Og er der en chance for, at Crow 2024 kan gøre det bedre end Crow 1994? Det kaster vi os over her i den her anmeldelse, men først skal vi lige snakke om historien. Grundhistorien i Crow 2024 er naturligvis den samme. Vi har det her forelskede par, Eric og Shelley, der bliver brutalt overfaldet og dræbt. Men i stedet for at få sit lys slukket for evigt, så får Eric en chance for at vende tilbage fra døden for at tage hævn over de ansvarlige for parets mor. Så det er sådan grundhistorien, og den er som sagt den samme. Men setupet for den her historie er en lille smule anderledes i 2024-versionen. De ansvarlige for mordet på Eric og Shelley arbejder for den modbydelige, dæmoniske gangster, eller hvad han nu er, Vincent Rogue. Og Rogue er desperat for at få fat i en videooptagelse af nogle slemme ting, han har gjort. Lad os bare sige det på den måde. Og den videooptagelse havner i Shelleys hænder. Men før Rogue og hans folk kan få fat i hende, så bliver hun arresteret, og efterfølgende bliver hun sendt til rehab, fordi hun bliver arresteret med stoffer. Og det er så her i den her rehab-facilitet, at hun møder den plagede Eric, og der bliver de to så forelskede, og de ender med at stikke af sammen, og det er altså meget dramatisk. Og efterhånden som dagene går, så bliver de her to mere og mere forelskede i hinanden, og det er meget sødt, men vi har jo ikke helt glemt Rogue og hans modbydelige kompaner. De finder naturligvis frem til det her par, og så er det, vi havner i den føromtalte situation. Shelley, hun dør, hun bliver slået ihjel lige foran øjnene på Eric, og Eric, han dør så også, men vender tilbage fra døden og er en levende død, og så skal han ud på det her morderiske hævntogt. Det er sådan, som The Crow anno 2024 sætter den her historie op. Så langt, så godt. Lad os se på, hvem der er involveret i det her projekt, før vi går videre. Bag kameraet har vi Rupert Sanders. Det var ham, der instruerede 2012-filmen Snow White and the Huntsman, og havnede i nogle problemer med hovedrolleindhaverne i den film efterfølgende. Lad os ikke træde mere rundt i det. Så lavede han også live-action-udgaven af Ghost in the Shell i 2017, som jeg synes var
absolut fucking fantastic, må jeg godt nok indrømme. Og så instruerede Robert Sanders altså også pilotepisoden af den her stort anlagte Foundation TV-serie. Og det er sådan basically, hvad han har lavet i de sidste mange år. Det kan godt være, han laver reklamefilm og sådan noget også, men det er sådan af større projekter, det han har lavet i hvert fald. I hovedrollen som Eric, der jo bliver den her mørke The Crow-hævner, der har vi Bill Skarsgård. Og det er jo ham, vi har haft i kassen for nylig i forbindelse med Boy Kills World. Man vil kunne huske ham fra It-filmene, Stephen King remake eller biografversion-filmene der. Og så var han også med i tv-serien Hemlock Grove lidt længere tilbage. I rollen som Shelley, der har vi FKA Twix. Ja, det kalder hun sig. Hun er jo den her sangerinde, og som også laver andre små ting. Det her, det er hendes sådan rigtig alvorlige, seriøse skuespillerdebut, tror jeg nok, sådan hvad jeg sådan umiddelbart kunne fornemme. Men hun er en erfaren kvinde på en scene, så hun, det er ikke fordi, hun virker som debutant her i den her film. Som den modbydelige Vincent Rogue, der har vi Danny Houston. Go to number one bad guy, hvis man vil have en rigtig slæsk fyr. Vi har haft ham i kassen før i forbindelse med Pressure fra 2015, en af hans få helteroller, om jeg så må sige, eller sådan, ikke negative roller på den måde. Han har jo været med i X-Men Origins Wolverine-filmen, hvor han spillede William Stryker-rollen, og så har man senere skulle se ham i sådan noget som Horizon, An American Saga, Chapter 1, og han er vist nok også med i Chapter 2. Men ja, de film har jeg ikke kastet mig over endnu. Så har vi som Shelleys mor, Sophia, har vi Josette Simon, som har været med i Pokémon, Detective Pikachu og Wonder Woman. Så vi har åbenbart set hende før. Jeg har ingen erindring om at have set hende før, men sådan er det. Og så møder vi den her karakter Rogues højre hånd, hans ligesom enforcer, som er en kvinde, en blond kvinde, der ligesom styrer de her håndlanger, der bliver sendt ud for at lave bad stuff. Så hun er altid med, når de laver bad stuff. Marion hedder hun, og bliver spillet af Laura Byrne, som virkede meget, meget bekendt, indtil det gik op for mig. Det er simpelthen hende, der spiller Demercel, den her android i Foundation TV-serien, og det er jo så også den, hvor Robert Sanders har instrueret første pilotepisode, og har formodentlig castet hende i den, og hun er vanvittigt cool i Foundation TV-serien, og hun har noget af den samme coolhed i den her karakter, hvor hun altså er leder af de her håndlanger. Altså meget, ikke sådan en voldsom rolle, men hun har bare sådan en iskold ubehagelighed over sig, så er virkelig cool. Vi møder sådan et små andre karakterer undervejs. Kronos, som er den her spirit guide, som Eric han møder lidt sådan i, når han er i Limbo, bliver spillet af Sammy Boyajian Jilla, eller sådan noget, som jeg ikke kender. Vi møder Sadie, en ung pige, som bliver slået ihjel i starten af filmen, og får demonstreret for os, hvor slem den her Rogue, eller det her, ham her Rogue, karakteren er. Rogue, tror jeg, jeg kalder ham Rogue. Jeg tror bare, han hedder Rogue. Nå, anyway. Bad guys demonstrerer, hvor slem han er, når han slår den her Sadie ihjel i starten af filmen. Hun bliver spillet af Isabella Way. Og så er der altså også en politimand, vi møder undervejs. Detective Milch, spillet af Dukajin Podrimaj, eller sådan noget den stil der. Så der er altså en politimand-karakter med i den her film, også som der er i originalfilmen fra 94, men det er ikke en særlig stor rolle i den her film. Man har valgt sådan lidt anden fokus for historien. Alright, det er rollelisten her i The Crow anno 2024. Lad os kaste os over selve anmeldelsen. What the fuck is happening to me? People once believed when someone dies, a crow carries their soul to the land of the dead. But sometimes something so bad happens that the terrible sadness is carried with it. And the soul cannot rest. What are you talking about? The crow will guide you to put the wrong things right. What do you mean? Oh, fuck this. This isn't real. You stay the fuck away from me! There's nothing there but here. This is all just a fucking nightmare. This is just a fucking nightmare. Then go wake up. Må man gerne lave et remake af The Crow?
En film med en meget mørk og tragisk historie bag sig. Det er sådan lidt det spørgsmål, der hænger i luften i forbindelse med den her remake. Skal man ære Brandon Lees minde for evigt og sende ham en lille tanke hver gang, man så meget som tænker på en krav, så skal man også lige tænke på Brandon Lee. Er det sådan, man skal gøre det? Der er godt nok en hel masse folk, blandt andet nogle af dem, der var involveret i 1994-filmen, der har meget travlt med at råbe meget højt op om, hvor fornærmende og utilgiveligt det er at lave den her film. Til det har jeg kun én ting at sige. Fuck off. Ja, det er super tragisk, at Brandon Lee han døde. Men det gør ikke The Crow fra 1994 til en bedre film. Og det gør heller ikke Brandon Lees præstation i den film bedre. Det faktum, at han blev slået ihjel på så tragisk manér det er. Så det er 100% legitimt at lave en ny udgave af Crow-historien. Opdatere historien til en mere moderne film, det ligger lige for, og man kunne måske også udnytte nogle af de teknologiske fremskridt, der er sket siden 94, til at lave sådan en mere præcis version af historien. Vi har altså at gøre med nogle overnaturlige aspekter, og folk, der vender tilbage fra de dødes rige, alt det her løjser, og det kæmpede de lidt med at vise i 94-udgaven. Og så kunne man også fikse nogle af de mange fejl, der var i den oprindelige udgave af den her historie. Så nej, jeg har intet problem med, at den her film eksisterer. Spørgsmålet er naturligvis så, har de rent faktisk fikset nogle af historiens problemer i den her remake, og har de undgået alt for mange nye problemer her i Crow Anno 2024? Lad os kigge på det. Et af de nye tiltag, jeg i hvert fald godt kan lide, det er, at man har fået den her Shelley-karakter til at fylde meget mere i historien. Det er faktisk Shelley, der er vores hovedperson i første akt af den her historie. Så meget, at Eric nærmest bliver skubbet lidt ud i baggrunden, men det er selvfølgelig fint. Han kommer selvfølgelig ind i fokus senere. Shelley, hun bliver en rigtig levende figur her i 2024-versionen. Og i 1994-filmen, der var Shelley sådan en ligegyldig papfigur. Hun skulle bare bruges til at blive voldtaget, og så var der ikke par glimt i flashback af hende, og det var fint nok, og så det var nok, mere skulle man ikke bruge den her karakter til, og skuespilleren, der spillede hende, var jo en person, vi overhovedet ikke kender, og vi fik nærmest dårlig lov til at se hende, og hun var mere eller mindre død, når filmen starter. Det var et bad look. Her i 2024, der er Shelley den røde tråd i historien, og det klæder filmen, det gør det altså. Og FKA Twix, som hun altså åbenbart hedder, hun er en spøjs pige, ung kvinde. Hun er fascinerende at se på, og hun er anderledes, og det er også virkelig fedt. Så selvom Shelley stadig er død i hovedparten af den her version af historien, så gør hun et indtryk, og hun gør et vedvarende indtryk, bare på det der halve time, eller hvad det er, hun er med i starten af historien. Og derfor hjælper det til at retfærdiggøre Erics hævntog senere, at Shelley-karakteren trods alt gør et indtryk, og det gjorde hun jo altså overhovedet ikke i 94-udgaven. Desværre så bringer denne her ændring af Shelley-karakteren også en anden ændring i historien med sig, som ikke er helt så velkommen. Det handler om den der videooptagelse, som den magtfulde gangster Roe han vil have fat i, og åbenbart vil han gøre alt for at få fat i denne her videooptagelse, og dermed så bliver Crow 2024 underligt konkret i sin historie. Vi har de her levende døde hævner, der render rundt i den her by, og vi har den her dæmoniske gangster, og alligevel så bruger vi overraskende meget tid i den her film på at finde den her sølle mobiltelefonvideo, som er blevet væk. Det er jagten på den her video, der får hovedparten af fokus i filmen, men det giver alligevel ikke helt mening med den her video. Det er også det, der er sådan lidt dumt. Det bliver lidt for konkret, og så giver det ikke helt mening alligevel. I en meget dårlig scene, så ser vi altså det her med, at det her par bliver overfaldet af de her bad guys. Og det foregår altså på den her måde, at pludselig er de her bad guys i deres lejlighed, uden nogen form for spændingsopbygning. Og de her bad guys dræber altså Eric og Shelley, uden at der egentlig er nogen grund til det. Og det er jo altså som sagt, det er jo nøglepunktet i Crow-historie. Det er jo det springende punkt i den her historie, at de her par bliver slået ihjel. Og det virker slet ikke i den her film.
Og så er fidusen jo, de her skurke, de er jo altså ude efter den her video, så hvorfor fanden i helvede vil de så dræbe de her folk, der åbenbart ved, hvor den her video er, før den er fundet? og det er så vildt mærkeligt, det er så dårligt skrevet, og så senere, når Eric han så vender tilbage fra de dødes rige, så vender han tilbage til den her lejlighed, og så finder han den her korrupte politimand, der er sendt afsted til lejligheden for også at lede efter den her mobiltelefonvideo igen. Fordi apparently der bad guys, som altså brød ind i den her lejlighed og dræbte de her to folk, de fandt altså ikke den der video alligevel. Måske fordi de dræbte de folk, der vidste, hvor den var. Og så er der også lige sådan en henkastet bemærkning over en mobiltelefon, som kunne være lagt ind senere, hvor vi bare hører en af bad guysene sige, ja, vi blev afbrudt sidst vi var i lejligheden, så nu skal du lige finde den der mobiltelefonvideo også, som vi ikke fandt sidst vi var der. Og den her jagt på den her mystiske videooptagelse, det er altså omdrejningspunktet for hovedparten af filmen. Eller det vil sige, det er det til et vist punkt. For så dropper Crow 2024 alle idéer om den der musikvideo, skulle jeg til at sige, den her videooptagelse. Den forsvinder bare ud af historien. Så bare, den var ikke vigtig alligevel. Bare glem den der video. Altså, what the fuck? Det giver jo ikke nogen mening, det er dårligt skrevet, plus når vi ser den her video, og i betragtning af, at vi ved, hvem den her bad guy Roe er, så giver det ingen mening, at den video skulle udgøre nogen som helst trussel for den her skurk, og det skulle være nødvendigt at finde den video. Altså det er virkelig tjusket skrevet det her, det er virkelig rodet, og det er klodset historiefortælling, som The Crow 2024 kaster sig ud i. Og det burde altså ikke være så svært at etablere et effektivt hævnplot i sådan en film som denne her, og få kørt det ordentlige stilling. Det burde altså ikke være så svært, men det er jo bare meget, meget svært for den her Crow 2024. Og generelt så synes jeg bare, at der er en del tjusk og historiemæssigt roderi i den her film. Tag så noget, som det er meget svært at få en fornemmelse af, hvor lang tid der egentlig går i handlingen. Altså, det virker som om Eric og Shelley, de falder for hinanden, og så stikker af fra den her rehab-facilitet efter 2 dage. Men apparently så er der gået helt vildt lang tid. Det får man slet ikke ordentligt fornemmelsen af. Og der er en række karakterer, der er vildt dårligt etableret, som for eksempel Erics ven, som bliver vigtig i historien på et tidspunkt, og Shelleys mor, som jeg må indrømme, jeg overhovedet ikke fattede, var hendes mor, før det bare sådan, der er nogen, der siger det højt. Sådan, okay, det var sådan, vi skulle stå det. Okay. Og det er uklart, hvad den her dæmoniske gangster Roe, han egentlig er, og hvad han kan gøre, og generelt så reglerne for den her verden, hvor de her levende døde folk og dæmoniske folk åbenbart bare render rundt. Reglerne for den her verden er svære at gennemskue, og det virker som noget filmen bare finder på det her undervejs efterfonden, som der er brug for reglerne, og det er selvfølgelig ikke så fedt, og det er heller ikke effektivt etableret, sådan den der måde, som Eric han sådan kommer til dødsriget på og vender tilbage igen. Altså, det er sådan noget med, at når man så bliver Eric slået ihjel, og pludselig så er han under vandet, og så ligger han på en flodbred, og så er han pludselig på en forladt togstation, og så er han tilbage i lejligheden og sådan noget. Og det er bare sådan, der er ikke den her tydelige, klare fortælling, som sådan kan kommunikere, hvad det er, der sker til os. Der er sådan en masse tjusk i den her film, ja, som sagt. Og det jeg godt kan lide ved Crow 2024, det er, at der er mere overnaturligt stof i den her film. Det er mere tydeligt skåret ud i pap, at det virkelig er tale om noget virkelig, virkelig overnaturligt i den her forbindelse. I 94-filmen, der kravlede han bare ud af en grav, og så resten, det skulle vi sådan gætte os til i den film. Her, der er det sådan meget mere skåret ud i pap, at der er virkelig noget overnaturligt på spil. Det synes jeg er vildt godt. Hvad der ikke er så godt, det er jo så til gengæld, at det er så dårligt forklaret, som det er. Og alt det her tjusk og slingeren rundt i plottet, det betyder naturligvis også, at det, der er den centrale ting i den her film, hævnmissionen, det er bare knap så fedt, som det burde være. Og det er jo synd. Og sagen er jo den, at hvis der var et punkt, hvor jeg virkelig havde håbet, at Crow 2024 ville stramme op om sin historie på, så var det selve den her hævnmission. Crow 94 havde jo den her vildt lallede hævnmission. Som jeg nævnte i den anmeldelse, så kan man faktisk tage alle de mor, som Eric han laver i den film. Man kan simpelthen tage dem og så bytte om på rækkefølgen. De her hævndrab, det fungerer slet ikke den måde, han sådan dræber sig frem til the main villain der. Så det var dårligt
organiseret, det kommenterede jeg i den anmeldelse. Og jeg synes, det kunne gøres meget bedre. Jeg synes, det var oplagt, at Crow 2024 vil lave en hævnaktion, hævnmission, der var mere præcis og fokuseret. Men nej, det gør den altså ikke. Desværre så kaster Eric anno 2024 sig ud i en voldsomt ukoordineret og ugennemtænkt plan, der blandt andet omfatter, at han lynhurtigt går i kamp mod en hel bil fuld af håndlanger og den her onde chefs højre hånd. Hvor, altså, og det er så chokerende en scene, og man sidder bare der og tænker, wow, det var godt nok pludselig, at vi skulle have sådan en stor konfrontation, og selv skurkene i filmen virker sådan lidt overrasket over det her impulsive angreb, der pludselig kommer alt for tidligt i historien. Altså, var ideen ikke, at Eric Hansen stille og roligt skulle varme op, og så tage sig af nogle af de her håndlanger, som var til stede ved hans mor, og så tage dem en efter en, og så stille og roligt arbejde sig op mod the main bad guy? Nej, pludselig så går han bare i kamp mod en helt bilfuld af dem, og sådan, de virker underligt ukoordineret, og så efter det, så mukker Eric mere rundt, og så laver han sådan lidt research, om man så må sige, og han leder efter den her mobil for at finde den her videooptagelse, og så får han fat i en pistol, og det virker sådan også lidt random, og så mister han den pistol igen og sådan noget. Og altså, der er virkelig en slem mangel på drive og fokus i Crow 2024 og i den hævnmission, som burde være den røde tråd i filmen. Og så i finalen, så går Eric altså i gang med en mere specifik hævnmission, en mega hævnmission mod den her ene person, som er den her håndlanger, gangsters håndlanger. Og så er det Robert Sanders, han ruller en kæmpe blod sprøjtende action scene ud i den her film. Og det er den klassiske type sekvens, hvor som er krydsklippet til musik. Og setupet er, at den her håndlanger, skurkens håndlanger, sidder og ser opera, mens helten slås tappert mod en masse håndlanger, og det bliver så krydsklippet. Men sekvensen starter med, at Eric, han tager sin crow makeup på dramatisk vis til tonerne af Enya. Og når han så har fået den her makeup på, så tager Eric afsted til operaen, og så hører vi den her operamusik i baggrunden, og så slagter han sig igennem det her hav af bad guys til tonerne af en opera, der åbenbart hedder Robert Le Diable. Og Eric, han hakker og hugger og skyder sig igennem de her håndlanger, og der kommer hele tiden nye håndlanger, der er hårdere de her håndlanger, og han kæmper sig gennem de her operabygning med op ad trapperne og sådan noget, og op mod publikum, hvor den her håndlanger så sidder. Og han hakker og hugger, han har samurajsvær med, og han hakker og hugger de her folk i stykker, og det er altså meget dramatisk, og sekvensens voldsomhed er imponerende, det er den. Han går fuldstændig fucking amok med det her samurajsvær på de her folk. Men problemet er, vi kender overhovedet ingen af de folk. Det er totalt random håndlanger, vi aldrig har set før. Og ingen af dem var til stede der, hvor Eric han blev dræbt, og hans livs kærlighed blev dræbt. Så det er bare sådan, det er godt nok meget energi, han bruger på de her folk, der ikke rigtig har nogen specifik funktion i hævnplottet. Det vi havde brug for at se i den her film, det var et hævntogt specifikt rettet mod de skyldige, der var til stede, da Eric og Shelley blev dræbt. Eric, han burde have de der folk i hovedet, og så lave sådan en lille liste. Her er de 5 folk, der er skyld i mordet på kæresten, og så burde han tage dem fra en ende af, den mindste først, og så gå efter toppen. Here, let's go, let's do it, og sådan noget. Det burde være plottet. Men i stedet for, så får vi altså den her hævnmission, der er en omgang ufokuseret vås. Og det er bare ikke tilfredsstillende.
Altså, det er bare ikke tilfredsstillende at se på en hævnmission, der ikke er fokuseret, og bare sådan, jamen, de der folk var jo ikke til stede, altså. Og hvis der var én ting, en Crow-film, som minimum skulle levere, så var det altså en tilfredsstillende, overnaturlig hævnmission. Det var altså som minimum det, vi gerne vil have fra sådan en film her. Og det er Crow 2024 ikke i stand til at levere. The Crow 2024 får ikke leveret den tilfredsstillende hævnmission, og den får heller ikke leveret den definitive udgave af Crow-historien. Den får fikset nogle af problemerne fra 1994-filmen, men den får altså også introduceret en masse nye problemer. Og med hensyn til Bill Skarsgård, som Eric i den centrale hovedrolle der, så leverer han faktisk en udmærket præstation. Han har ikke helt samme intensitet som Brandon Lee, men han er en langt, langt bedre skuespiller. Og der er i hvert fald ingen grund til at blive fornærmet over, at han tog den her rolle. Og jeg synes, Crow 2024 er tættere på at etablere følelsen af den store fortabte kærlighed. Det var noget af det, jeg manglede i 94-udgaven. Men det er stadigvæk ikke sådan helt rigtig godt nok. Og husk på, vi snakker om en gut, der elsker sin kæreste så meget, at han vender tilbage fra graven. Og så synes jeg ikke, det er for meget at forlange, at den kærlighed, der får ham til at vende tilbage, virkelig brænder igennem og er godt etableret. Og det er den altså ikke rigtig i nogen af filmene. Det må jeg nok tilstå. Det simple faktum er, at The Crow 1994 ikke er en særlig god film, og The Crow 2024 heller ikke er en særlig god film. Og med knap 10 millioner dollars i biografindtægter i USA på et 50 millioner dollar budget, så er The Crow 2024 altså også en dundrende fiasko. Og det kan alle de sure Crow 94 fans jo så juble over. Det skal de da have lov til. The Crow 2024 vil meget, meget snart slutte sig til en lang liste af remake-reboots, der er gået totalt i glemmebogen. Det er en liste, hvor vi finder film som Red Dawn fra 2012. Nogen der husker den? Poltergeist fra 2015? Hvad med Ben Hur fra 2016? Eller den forfærdelige Robin Hood fra 2018? Det er en rimelig sølle liste at være på, den der liste over glemte remake reboots. Men The Crow Anno 2024 har desværre fuldstændig fortjent at ende på den liste. The Crow 2024 er ude på Premium VOD, der kommer DVD, Blu-ray og 4K-skiver senere på året. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.